Jeg skal gerne være den første til at indrømme, jeg havde aldrig nogensinde regnet med, at den her video skulle komme ud på kanalen, men here we are. Har du, ligesom jeg, også en lille penepung, så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Jeg skal vise jer mine Foot Champions, eller jeg skal åbne mine Foot Champions Rewards live sammen med jer. Jeg har spillet Foot Champions i weekenden, inden I spørger. Jeg gik 10-10. Ikke ligefrem det bedste, men heller ikke sådan elendigt. Så ja, jeg har faktisk fået en del rimelig fede rewards, som jeg glæder sindssygt meget til at åbne. Og det er det, der skal ske i dag, og jeg tænkte, det skal jeg simpelthen dele med jer. Om jeg kommer til at spille Foot Champions fremover sådan semifast, det kan jeg ikke garantere. Men det var jeg havde det faktisk ikke lige så meget, som jeg sådan normalt plejer at gøre, så det var egentlig rimelig positivt. Så ja, lad os hoppe ud i det. Jeg har selvfølgelig, som sagt, jeg har min rewards, plus jeg har en masse andre altså ting, som jeg vitterligt bare, altså fra når jeg har spillet, og jeg har klaret SBC og sådan noget der, dem kan vi lige godt også åbne i videoen her. Og så er der selvfølgelig også de to player picks, som jeg tænker, vi kommer frem til, så jeg har åbnet den første pakke, så skal vi bare starte ud med en stille og rolig 5K pack. 12 seconds later. Oh well, det kunne jeg så ikke, fordi nu kom de allerede frem, at jeg har de to, hvad hedder det, player picks, som jeg skal tage så her, 1 ud af 4 fra det nuværende Team of the Week, og der er ikke nogen begrænsning på, så vidt jeg ved. Så lad os se hvad vi får. Den allerførste spiller, og vi starter ud. Hvor er en Victor Osimhen? Faktisk virkelig decent. Et okay kort, ikke noget sådan super vanvittigt, men ved du hvad, ja, det tager vi. Jeg ved ikke engang, hvem der er i Informs PT, så jeg ved ikke engang, om der overhovedet er noget godt at få. Men lad os se, hvad det andet kort gemmer sig, og det, ja, okay. En 85 rated Kobel er vel nok det bedste her end Carlos Vela, fordi jeg kommer ikke til at bruge nogen af de her kort anyways, hvis vi skal tage en højt rated spiller. Så 2x85, ved du hvad, det er ikke elendigt. Og så skal vi til det. Vi starter med de her 5K packs, så jeg tænker ikke, jeg får noget godt i dem, så dem stryger vi bare lige igennem. Ja, som forventet, jeg fik absolut ingenting. Så vi tager den næste, en premium guld pakke. Jeg kan bare lige holde se, hvad har vi egentlig her. Det ser rimelig decent ud. Også nogle pakker her, hvor vi er garanteret at få en specifik plus rated spiller, hvilket i sig selv er rimelig fornuftigt. Så ja, ved du hvad? Jeg ser eddermame bare frem til det her. Okay, vores første board. Solid. En centerback fra Juve Bonucci. Og det er eddermame blevet trist. Bro, hvad er der sket? Bonucci, brother, Opinji, som nogen vil kalde ham. Hvad er der sket? Okay, det ligner en walkout det her på grund af animationen. Det er det også. Hey, en Alisson. Let's go. Det er fra de her to sjældne guldspiller-packs, som jeg er rimelig sikker på er untradable. Men det er faktisk fint, fordi Alisson er en klasse keeper. Hvis du skal bygge et Premier League-team, så ved du bare have ham liggende allerede. Så det er sådan en spiller, der er bare dejligt at have liggende i låst, faktisk. Du har altid en keeps klar. Ved du hvad, vores første, hvad kan man sige, decent pool? Det, ja, ved du hvad, ikke dårligt. Nu har vi så en masse af de her pakker her, som sagt, hvor det vidderligt bare er, altså der ligger nogle sølvspillere, der ligger nogle bronzespillere i. Og det er sådan, det kan være meget hit og miss. Nogle gange er det fantastisk, andre gange er det knap så godt. Og det her, det er en af de gange, hvor det er knap så godt. Men den her gang, vi tager et board. Til at starte med, er det Eriksen? Det er Schmeichel. Jeg er den eneste, der nærmest har glemt, at Schmeichel eksisterer, fordi man bare ikke ser ham længere, fordi han spiller i fucking Nice nu. Sgu det rigtigt. Hvor vi kommer forhåbentlig snart til at blive med om, at han er en spiller, fordi der starter VM lige om lidt. Hvilket i sig selv bare, jeg kan stadig ikke sådan få det til at give mening i mit hoved, der starter VM lige om lidt. Altså, what the fuck? Yes, vi prøver med næste pack her. Kunne være nice, men en lille war. Jeg tror, jeg havde nogle af de der tilpasningspakker, eller hvad fanden der hedder, liggende. Oh, nice. jeg sad lige en sekund og tænkte, what the fuck? Hvad fanden er Magenta? Og hvorfor har jeg pakket et mål? Det er så på grund af det. Well, det var lidt akavet. Ja, lad os skynde os videre. Men stjernespillerpakken, måske bedre, dårligere, who knows? Det finder vi ud af. Vi får et board. Så langt så godt. Vi får smagel igen. Okay, det var som om EA var sådan lidt. De hørte mig før. Jeg sidder og siger, at jeg har nærmest glemt Schmeichel eksisterer. I er sådan, okay, lad os bare fucking, altså, shove him down your throat. Ikke på den, ikke literally. Selvom nogen, altså, I mean, nogle gange, så efter for eksempel, han redder lige straffespark mod Kroatien VM i 18, så kunne jeg sgu godt lide. Men, altså, ud over det, altså, jeg mener, det er ikke fysisk. Jeg mener bare, at I er sådan, altså, virkelig minder så om, at meget om, at han eksisterer. Ja, anyways. Nå, vi har 8 pakker tilbage. Vi har stadig nogle af de her elektron. Og de er egentlig bare sådan lidt trælse, fordi det er sådan lidt, ja, du får en masse sjældne spillere, men du ved halvdelen af pakken er decideret
ikke ubrugeligt, men basically noget, der ikke går for en skid. Og du kan også bare se det her, Chuameni, eller han går sgu nok ikke engang, han går nok ikke engang for noget. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg sidder og hype. Men du kan virkelig se halvdelen af pakken, bro. Hvad er det her? Vi fik LG Zabal og Schwischen Brugger. Yes. Og vi fik Eriksen også, så jeg engang, han sprang totalt over. Bækker vi Eriksen. Han var også gerne klar godt til VM. Ham kunne jeg også godt finde på. What did he say? Så tror jeg også, det er den sidste Electron spillerpakke vi har. Så har vi altså også nogle banger spillere, eller nogle banger pakker. Vi har 2-5 for Copax. Vi har en premium Team of the Week pack. Og så har vi en 85 plus Team of the Week spiller. Og så en 50 Copax og en 100 pack. Så ja, lad os bare få det her lort overstået. Okay, vi er, bro, vi er ved at samle hele det danske landshold lige nu. Vi fik også lige Thomas Delaney. Altså, vi er bare ved at stille starterløn til VM, kan jeg godt mærke. Og nu er vi nået til det, mine damer og herrer. Som I kan se her, så er det næsten alle pakkerne, der kan handles. Den her Team of the Week 85 plus, det var selvfølgelig en SBC eller noget, så den kan ikke sælges. Og den her ene kan heller ikke sælges, men resten af det kan. Inklusive den her premium Team of the Week pack, som jeg glæder mig sygt meget til. Så lad os starte med den, der ikke kan sælges. Lad os se, hvad der gemmer sig i posen. Et board, ikke en walkout ligner det. Vi tager en Henderson. Vi tager en Henderson. Det er svært at være tilfreds med det. Det er meget svært, det vil jeg gerne indrømme. Meget svært at være tilfreds med det, faktisk. Okay, nu er vi nået til det. Stjernespiller guldpakke. Minimum 1, 82 plus. Kan handles, så der skal der selvfølgelig dukke et eller andet godt op. En walkout ligner det faktisk. Eller hvad? Hvem får vi? Det var ikke en walkout. Det lignede bare rigtig meget en walkout. Det var bare overhovedet ikke en walkout, faktisk. Det var faktisk virkelig tragisk. Faktisk virkelig skuffende. Nu er jeg virkelig skuffet nu. God damn. Okay, men nu er vi ved det. Vi starter med den her 50k-pack. Tænker jeg, at det mest oplagte er at gå med. EA, show us what you got. Et board. Og det er vel pretty much det. Det er pretty much det. De får for Canales. Igen. Lidware. Giv os noget godt. Jeg skal bruge noget godt. Ikke det der. Okay, this is it. This is it. Jeg tror, vi tager den her først. Team of the Week, 85 plus, spiller pakken. Og jeg aner ikke engang, hvad det er for pæk, men lad os se, hvad det bliver til. En polsk målmand, en polsk målmand. Jeg så lige Polen, og jeg så bare drømme for øjnene af mig. Lewandowski, jeg ved ikke engang, om Lewandowski har en inform. Det tænkte jeg bare, har, fordi bro, manden scorede sådan 7 mål hver kamp for Barca. Så udover i Champions League, selvfølgelig, var det ikke bare nok til at gå videre. Nej, bro, jeg er Chelsea-fan, jeg burde ikke snakke det i PT. Men jeg så det bare fucking Chelsea. Jeg troede, at jeg var ærlig lige så hype. Jeg helt glemt, at Chesney eksisterede. Og så blev jeg mindre om, han eksisterede. Så, well. Så to packs igen. Det har egentlig ikke været nogen super speciel pack-opening, det her. Men what can you do? Vi kan nå at redde den endnu. Den første af de to pakker, der er tilbage. En 100k pack, og det ligner ikke engang en walkout. Vi får simpelthen en Edin Dzeko, kan jeg allerede sige nu. Oh my god, EA. Hvad er det her? Hvad er det her? Åh, hvor tragisk. Jeg har siddet og svedet. Og måske en lille smule ødelagt min controller også. Og så er det det her, jeg er belønnet med. 4 timer straight sad jeg bare og nørdede 20 kampe igennem. Og så blev jeg belønnet med... Og var det faktisk nogle decent spillere? Well, Chilemans, not so much Tomori. Han går for sådan 30-40k. Okay. Jadon Sancho går nok ikke rigtig for noget. Let's be real. Nej, han går ikke for noget. Vi får en Federico Alverde. Han burde sgu da gå for sådan rimelig... Han går for 7k. Okay. Oh, well, det var så sådan pretty much det. Men det var nogle decent spillere. Det er der ikke noget, der ikke rigtig går for noget, kan man sige. Men anyways, der er kun én ting tilbage, der kan redde den her ellers knap så fantastiske pack opening. Og det er... Altså, den her Team of the Week pack, igen, jeg aner ikke engang, hvad det er Team of the Week. Jeg gider heller ikke at sidde og spille min tid på det. Jeg synes bare, vi skal åbne den, og lad os se, om vi kan blive overrasket. EA, please, bare for én gang skyld, giv mig et eller andet, der er værd at kigge på. Spansk, og så ved du bare med det samme. Yes, så ved du bare med det samme. Det er tragisk. Lige snart, der dukker spansk op, så ved du, det var ikke engang en walker. Altså, jeg tror aldrig, at jeg har set et spansk flag i de her packs her, og været hype. Og hvad fik vi ellers? Wow. Vi fik fucking David McGoldrick. Are you kidding me? Så ja, Jirai, discard, Toivonen, discard, og David McGoldrick. Sjovt nok. Også discard, hvilket gør den her pack til en samlet værdi på 30.000 coins. 30.000 coins. 30.000 coins. Wow. Well, it is what it is. The game's the game. Som nogen vil sige.
Måske med nogen, mener jeg mig selv. Men ja, som sagt, it is what it is. Ikke den sådan, super fedeste pack-o-ring. Jeg havde virkelig håbet på, at der var et eller andet. Nu var jeg siddet og svedt igennem 20 kampe på 4 timer. Men nej, it is what it is. Det var sådan femte gang, jeg siger, at jeg satte en eller sådan noget. Men der er ikke så meget at gøre ved det. Det var stadig grineren. Jeg synes stadig, det er fedt. Og det er også der, jeg har sådan, at det kunne godt være, at jeg kunne få mig selv til rent faktisk at spille Full Champions noget efter, fordi det er bare den fedeste følelse, bare at sidde og åbne packs. Og fordi man ved, man har bare kæmpet sig til de packs. Og som sagt også, kastet lidt med ting og sådan noget. Men ja, mine damer og herrer, lad mig høre, hvad I synes. Kunne I tænke at se mere af sådan noget her i fremtiden på kanalen, så vil jeg sætte stor pris på, hvis vi skriver en kommentar, vil jeg lige smide like på videoen også, så jeg kan se, at det er noget, der faktisk er stemning for. Og ja, er der ikke at sige, selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi er de som er alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem ikke at gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.